stop, Felix. Doors open, door stop is engaged. Okay, item 26. Det er Baumgarten, vi hørte, der siger, at døren er åben. Hvad er Tom? Vil du udstøve dig? Ikke altså? Vil du udstøve dig? Item 27. Lift legs until the Jo. door threshold. Vanvittigt fascinerende. Legs are at the threshold. Item 28. Slide the seat forward. Ja, han er jo i den grad med til at skrive historie, så det Der kommer puderne ud. Altså. Nu er det altså alvor. Nu er det altså alvor. Item 29. Release seatbelt. Vi har jo set animationerne og alt muligt, men det er bare noget andet nu. Item 29. Felix, release the seatbelt. omkring 39 km. Attaboy. That's good. Okay. Nok lige op og ringe der. According to the rest position. Hele tiden kan vi høre, hvordan Joe Kittinger han sidder og Ja, han er på og taler ham op. Go a little bit further forward so we can check your chute. Your chute's okay, Felix. I say it again. Item 31. Your chute integrity is checked. Your parachutes are not deployed. Item 32. Verify cutaway knife handle strap is attached and knife in proper position. Say Roger if it's so. Roger. Okay. Chest pack faceplate heat is on. Make certain that's is on and you got a red light. Twist light is on. Okay, here we go. Item 34. Disconnect chest pack umbilical. Okay, do you read me, Felix, on the communications? Felix, give me a short count. Okay. Stow umbilical. Disconnect both oxygen supply hoses. Okay, are they disconnected? Give me a thumbs up if they're disconnected. They're still connected. Felix, disconnect the oxygen hose. Atta boy. All right, stand up on the exterior step. Keep your head down. Release the helmet tie-down strap. Start the cameras. And our guardian angel will take care of you. Alright, now. The whole lot is working now. At least you can see what I can see. Sometimes, yeah, if you're up really high, how small you are. I'm going home now. Jumper away. I'm going home now, var det sidste ord, han sagde, og så fløj han. Nu kan vi se. Speed 546. Nu kan vi se. Speed 600 miles per hour. Nu kan vi Speed se. 650 miles per hour. Speed 700. Hvad der skal være? Speed 725. Speed 729. Han spiller, hvad gør han ikke, Tom? Det er svært at Stod det se. lidt? Ja, jeg så godt, han drejer, men det er svært at se. Men nu forsvandt billedet til os. Ja. De trykkede lidt, nu kommer han igen. Ui. Ja. Fall speed 729 and decelerating. Det ligner ikke noget, der er under fuld kontrol. Ikke godt ud det der. Det var lige præcis det, man frygtede ville ske. Nu Ja, stabiliserer jeg tror, han fik det. rettet den op der, ikke? Jo. Ja. Ja, han gør.
Okay. Ej, det var ret flot, det var det der, ikke, Tom? Det var meget eksemplarisk. Det var efter bogen. Jeg ved, han gør et nyt forsøg på at nå op i speed, fordi det her, det kostede ham 1 kilometer i timen. Ja, det kan A high speed drop, and now you can see from the little dot, there's the applause. Men det video, hvor han kan slå hastigheden af gennembruddet lydmund, det tror jeg er overstået. Det er det for længst. Og nu er det simpelthen for tyk nu. Ja. The family applauding, but you can see by the little dot that he's in controlled descent. 2 minutes into free fall. Og så 2 minutters frit fald. Men han var jo over 1000 kilometer, så vi på skærmen. Ja, han var over 11,70, tror jeg. Omkring 11,70. Men noget også at få... Jeg har altid troet, at lydmuren den startede ved 1000 km i timen, men det gør den så ikke. Nej, altså det kan man ikke sige så firkantet. Simpelthen, ja igen, fordi det kommer ind på, hvor du befinder dig, i hvilket luftlag du befinder dig. Okay, så han skulle altså væsentligt over de 1100. Han skulle op imellem 1110 og 1125 km i timen. Og det var vi der langt, og der kom også en lille... Der nåede de at komme et eller andet. Som jeg nåede ikke at se, hvad det var. Der kan man faktisk se hans nedtælling af hans ildforsyning. Go ahead, Felix, I hear you. Go ahead. Det er Baumgartens familie, moren til venstre. I have been following speed for a long time. Sounds like I had to pass out. For no reason. Det er Baumgarten, man hører. Ja. Det er Baumgarten, der taler til kontrolcentret, men det er meget svært at høre, hvad han siger. It's not speed now. I'm a rider. Felix, you're really stable. You've fallen 3.5 minutes. Jeg siger 2 minutters frit fald tilbage. Record I have been told before because my rider is smoking up. I'll repeat, my rider is smoking up. Like hell. So you can understand that. He said his visor was fogging up, but he's getting to warmer altitudes. Han er på vej ned i varmere luftlag, og hans visir, hans beskyttelsesvisir, også når solen stråler, bliver åbenbart op for ham. There's the chute. There's the chute. Så der er i hvert fald en rekord, der ikke har slået. Ja. Er han home free nu, Tom? Det er svært at sige, medmindre at det her det var en eller anden sikkerhedsanordning, men umiddelbart så ligner det jo, at den er udløst før tid. Man har hørt Baumgartner tale, så jeg vil tro, at der er fuld kontakt med ham. Ja. Men han har i hvert fald ikke slået rekorden for længste frit fald. Ej, omkring 5 minutter og 25 sekunder, eller sådan noget, var det de forventede, at han skulle opleve frit fald. Men det ligner i hvert fald en perfekt åbning af en skærm, og det er også hans hovedskærm, han hænger i, kan jeg se. Hans visir, det gled ikke op. Det dubbede. Betyder det, at der har været en utæthed? Eller hvad skyldes det? Det er temperaturforskellen, det ved jeg. Altså visiret, eller hjelmen er jo skræddersyet til udfordring. Altså det er designet til at skulle kunne holde duggen væk under ekstreme temperaturvekslinger. Så det er nok nærmere en teknisk fejl. Jeg tror ikke, der er sluppet luft ind, fordi så vil det ikke være lige. Nej, umiddelbart. Tears of joy from Mission Det vil være Control. rigtig interessant at vide, hvilken højde han hænger i der, for jeg tror, han hænger ret højt. Han er ikke nede i de 1500 meter, som var planlagt, eller 5.000 fod. Og der er det så, det begynder at blive interessant, hvor meget ilt han har tilbage, ikke? Men han skulle have til cirka 10 minutter, men umiddelbart tror jeg ikke, det er kritisk. Overhovedet ikke. We're now at 6,000 feet. This is Mission Control. Felix's current altitude under the chute is 6,600 feet. I need direction. 6.000 feet. So he has the highest jump. We can't find you. The telemetry didn't work. Skulle vi ned 1.500 meter? Ja. Jo, There he is. Der kommer There's a han. closer shot. The helicopter.
The wind's omkring out 2 of the kilometer, north, hvis han har 5 to 10. 6.000 på. Beautiful shot. Facing that big tower. Anybody can hear? I'm facing that big tower. Okay, and the wind's out of the east. I'm sorry, I gave you the wrong information. Out of the east. Oh, your Felix, we're coming your way, bud. Hurry up, I need clear. Hurry up. Jeg tror ikke, der er ikke en fare for hans liv nu. Nej, det er fuldt kontrolleret, det han er gang i der. Felix, wind is out of the east. The wind is out of the east. Under parachute, you have We're coming your way right now. quite a bit of control. By pulling Hurry those, up, Mike, hurry up. Han bevæger sine arme, hvad er det, han laver? Han styrer faldskærmen. Han er fat i styreomtagene, så når han trækker ned i højre, så drejer han til højre he og can op til control venstre. a fair amount of control on his path. Det bliver ekstremt vigtigt, eller sjovt at høre, det er jo, Now we see that scrub earth below. Ja, altså, det går jo helt tydeligt i et sløv. Utrolig kritisk fase. det må man sige, og det tog også umiddelbart længere tid. The altitude after Han lå længere tid i det spil, end jeg troede ville være acceptabelt. Det har måske ikke været helt op på 3,5G, som var det kritiske punkt. Det må det jo ikke have. Men der var der tavst. Der var tavst i kontrolcenteret. Men det bliver spændende at høre. Det var så også, da de klippede væk fra Ja, præcis. Det gjorde det nemlig. Men det bliver interessant at høre hans forklaring på, hvordan han fik stabiliseret sit spin. Det gik meget hurtigt. Altså lige pludselig, så var han jo stabil. Eller hjemme. Oh, he wanted to see icy. He wanted to smoke so he could see the wind Og direction. nyder han bare turen ned. Ja. Eller noget. Det vil jeg gøre. Kan det godt hende. Han er lidt formoslet, når han lander. Telling him that the wind is coming from the direction of that Men wind. han er i live, det er jo det vigtigste. Også for Felix Baumgartner og hans familie. Ikke? Ja, Det må man absolut. sige. Absolut. Både Felix Baumgartner og Red Bull har jo en gensidig interesse i, at han slipper levende fra det der. Han har jo også udtalt, at han vil trække sig tilbage fra sporten, om man så må sige. Efter det her. Okay. Han slapper af med at være Smart. helikopterpilot. Meget, meget tæt på at sætte fødderne på jorden. Det gør han Did he break the speed of på sound? 10 sekunder. Here he's coming. And there you can see by the approaching shadow, it's just about there. Det var en kontrolleret. Det var en kontrolleret landing, må man sige. Det er jo de ting, han er glad i. Kæmpe bedrift. Ja. Down on his knees. What a shot. Adrenalinen må pumpe rundt i hans krop nu. New record. Så jeg synes det er kritisk undervejs, men det må være helt vanvittigt. Also, Mission Control shows the balloon has been cut from the capsule, so the capsule is on its descent. Det er fantastisk, ikke? Altså fra 36 kilometers højde, altså ude i verdensrummet, og så ned på jorden igen, ikke? I løbet af 6 minutter, det er fantastisk. Jeg tror, han er på Around toppen. Bare ikke, 28,000 feet. Men lad os lige prøve at gøre status. Altså, han forsøgte at gennemgå lydmuren. Det gjorde han så ikke. Det tror jeg nu, han gjorde. Men, Tror du det? This time, there is the capsule. Var han over 1100? ja, langt. Han var nærmere 1200. Han var nærmere 1200 km i timen. Og lige før han var i spænd, der kom der et eller andet flash, men jeg ved ikke, hvad det var. Fordi det gik så hurtigt, og så røg han som sagt ind i en kritisk situation, så vi klippede væk fra det. Men jeg tror nok har været over. Har på lyden, og det Det vi faktisk kan se nu, det er, at kapslen er på vej ned i dens faldskærm. den er allerede på vej ned, ja. Så heliumballongen er releaset, og kapslen er nu på vej ned. Ja. The east of Roswell. Og det er også meget kontrolleret. Man har snakket om det her med, om han ville have styr på, hvor han landede og sådan nogle ting. Ja. Altså, han står ikke i Alaska nu. Nej. Det er forløbet fuldstændig efter planen. Så vi sætter et forsigtigt, men tyk flueben ved det med lydshastighed. Det får vi så opklaret, ikke? Men han er i hvert fald rekord på